Det var på tide. Gå ind og bevogt instrumenterne. Selvfølgelig, chef. Jeg har ikke noget ur. Hænderne op! Hænderne væk fra varerne! Prøv at sig mig. Kan du lide, når jeg rimer? Nej, jeg kan ej. Hvad laver du dog her? Jeg er sikkerhedsvagten. Nogen har kun ét job, men du har to. Stop så. Har du brug for flere penge, mon tro? Stop med at synge alting. Ja, jeg skal forsørge min familie. Har du nogen anelse om, hvordan det er? Det har vi snart, for vi forestiller os. Så har der aftensmad, børn. Forfærdeligt. Giv mig den. Jeg har ikke tid til dagdrømmerier. Beef jerky går mig seriøst på nerverne. Ting bliver stjålet som aldrig før. Og prøv at høre, der er rotter. Hvad skal jeg gøre? Det rimede. Okay, jeg går lige herover, så går du derover. Ting bliver stjålet som aldrig før. Og prøv at høre, der er rotter. Hvad skal jeg gøre? Ting bliver stjålet som aldrig før. Kylling Nugget, mens du fjollede rundt med dine venner her, er der blevet stjålet flere instrumenter. Åh nej. Det var jo lige! Pas dit arbejde, eller jeg finder en anden. Så er det nok! Hvis I to fjolser ikke havde distraheret mig, havde jeg opdaget tyveriet, så er det ud! Hvad hvis vi hjælper dig? Jeg lytter. Hvis du lader os blive, hjælper vi med at sørge for, at der ikke bliver stjålet mere. Seks øjne er jo trods alt bedre end to. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, bliv bare. Ja! Men hvis et instrument mere bliver stjålet, er I bortvist for altid! Men hvad så, hvis det går godt? Så får vi en nøgle til butikken, så vi kan komme her så tit vi vil, som når en borgmester giver superhelte nøglen til byen. Sådan her. Tak, borgmester Mario. Det har været en ære at tjene byen med min fotografiske superhelte langtidshukommelse. Er det ikke rigtigt, Apple? Apple? Min superkraft er usynlighed. Top! Ja! Vi skal nok få nøglen til butikken. Den her hat klør. Beskyt alle instrumenterne! Beskyt alle instrumenterne! Ja, jeg må indrømme, at I to har gjort et godt stykke arbejde. Der er gået timer og ikke noget tyveri. Og jeg kan ikke se en eneste rotte. Kan nogen fortælle mig, hvorfor toiletdøren er låst? Det kan jeg godt. Det er fordi, vi har låst alle dørene i butikken. Hvis ingen kan komme ind, er der ingen, der kan stjæle. Undskyld mig. Hallo? Jeg skal bruge et monster. Jeg skal bruge en ny streng. Jeg skal være den tredje person, der råber noget. Hvad tænker du dog på, Nugget? Jeg kører en forretning her. Jeg har fødselsdag. Åbn så den dør. Jeg kommer senere. Ingen ballade. Og tillykke for resten. Okay, når dørene er åbne, er instrumenterne i fare. Og det samme er vores chance for at få nøglen til butikken. Men frygt ej. Hvorfor ikke? For jeg har en plan. Fortæl mig den. Vi gør instrumenterne så uattraktive. Hvad? Hvorfor stoppede du? Fortsæt nu. Vi gør instrumenterne så... Okay. Undskyld. Kom. Så uattraktive, at ingen har lyst til at stjæle dem. Okay, jeg gør det ved den her side. Jeg skaffer dig snart noget hjælp. Gamle værdiløse guitarer. Rimelig uattraktive. Har du også gjort din side uattraktiv? Næsten. Hvem? Hvorfor? Fordi vi gør dit arbejde for dig, måske? Nej, I har ødelagt varerne. I er bortvist. Vent, du sagde, at vi kun ville blive bortvist, hvis noget blev stjålet, og det blev det ikke. Det må være, fordi du ikke er en mand, der holder ord. Jeg er en mand, der holder ord. Hold nu bare med ord. Kyllingenokken holder altid sit ord. I får én chance mere, men I kommer under skærpet overvågning. Prosit. Overvågning. Prosit.